Når du vælger LP-montage, er du sikret en professionel samarbejdspartner, og ingen svejse- eller montageprojekter er for store eller for små. Vi udfører opgaver i hele landet, og alle i teamet er uddannede klejnsmede, som udfører certifikatsvejsning. Vi arbejder benhårdt for at sikre tilfredse kunder, der vælger os igen og igen. Så tøv ikke med at kontakte os, hvis du skal have udført montagearbejde og mangler en professionel montør.